Så er jeg ude igen. Jeg har lige været hjemme og læst en pakke af. Sådan en pakke tegnesager. Og indholdet af min postkasse og to legoblade. Men klokken er, det ved jeg ikke, 1:30 eller sådan noget. Den er 1:30, og det er super flot vejr, så det er næsten søndag. Sundt at sidde indenfor, synes jeg. Så hvis jeg går over en times tid, så er jeg jo hjemme igen ved 3-tiden, ja. Men det er faktisk en rimelig varmt nu. Jeg har faktisk for meget tøj på. Jeg kunne sagtens have shorts på. Sagtens gå i shorts nu. Det er jo en 12, 13, 14 grader. Yes. Det er så her, jeg plejer at starte mit kamera her. Det gør jeg, fordi hvis jeg går på de der små villaveje, så kommer jeg sådan rimelig tæt på folks hus og vinduer. Det er bare for at tage lidt hensyn, og jeg gør det. Fordi jeg kommer ikke rigtig nogen steder. Jeg går, det er jo samme sted, jeg går og filmer hele tiden jo. Så pludselig har jeg jo filmet her 200 gange. Altså, jeg kommer til at bo her 2 år endnu måske. Til foråret 2024. Det kommer an på, hvad der sker med den der renovering. Men det er jo en stor, det er jo renovering for 500 millioner jo. Og det er nok typisk, der kommer nogle forsinkelser på alle mulige måder. Det er nok først om 1 år til næste forår, man ved sådan lidt nærmere. Jeg bliver nødt til at vente lidt, når der er nogen, der går på den anden side fortorvet, går i samme hastighed som mig, så kommer jeg til at gå ved siden af dem i 20 minutter eller sådan noget. Det gider jeg ikke. Jeg prøver at undgå lokale her. Nej, jeg prøver ikke at undgå. Jeg undgår at få så mange med, så lidt med som muligt på mit video. Men det her kamera, det er jo ikke sådan super tydeligt. Man kan jo ikke se på 40 meters afstand, hvem det er. Men det optager sådan rimelig tydeligt, det kamera her. Det optager også gadeskilt og sådan nogle ting. Den optager gadeskilt og nummerplade og alt muligt. Men jeg kan også trille lidt fremad, fordi jeg har været ude at gå i dag. Over en time, til inden jeg kommer dernede til den skov, så tager det nærmest en halv time eller sådan.
Så det ved jeg ikke, om jeg skal det. Flytte hen i en etværelses i det der højhus. Der er låst, dørene til opgang er låst. Og der er også kameraen nede ved elevatoren og sådan. Så fremmed kan ikke bare sådan lige komme ind. Jeg tror simpelthen også den der etrumsbolig til 1700 kroner. 27 kvadratmeter i Søborg. Jeg tror altså også, der er lås på opgang der. Men det kan jeg jo cykle forbi til sommer. Jeg kan cykle til Søborg. Der ligger også en McDonald's der. Altså for hver kilo jeg taber, hvor mere nemt har jeg at komme rundt jo. Det er det gamle Skovtoft pædagogseminarium. Jeg tror, at den her sti, det er sådan halvoffentlig. Den går videre ned til noget andet sti. Ned til til Åmosen. Men altså fordi der står over privat, så tror jeg så ikke, at det er adgang forbudt. Så skal de jo sætte skilt op, der står adgang forbudt. Yes, der står der stige til Hummeltoftevej. Færdsel ude for stigen kun for Skovtoftes beboere. Altså man lige huske, at de boliger, det er altså nogen, der koster de rækkehus. Det koster altså 10 millioner stykker eller sådan noget. Så det er alle mulige højtuddannede, der bor her, akademikere, advokater, tandlæger og alt muligt, som vil have en lille nem bolig med en lille have. Måske fordi de er travlt og de rejser meget, de gider ikke at have et stort parcelhus med en stor have og sådan noget. Altså jeg vil nok foretrække 10 millioner. Så vil jeg købe mig nærmest en herregård nede på Langeland. Nej, ikke på Langeland. Lolland Falster. På Lolland eller Lolland Falster. Altså Lolland og Lolland Falster, det er to forskellige ting. Lolland Falster er det, man kommer over Storstrømsbroen. Eller Lillestrøms. Hvor Gæsser ligger nede i spidsen. Guldborgsund og Lolland, det er der, hvor Rødby ligger. Rødby og Nakskov. Og den færge til Tyskland, Rødby, Travmønt, det tror det hedder Rødby Puttgart. Det er Lolland, og der kan du altså få 10 millioner. 10 millioner på Lolland vil du kunne få sådan en nedlagt herregård.
på flere tusind kvadratmeter med mange tønder land og lader og alt muligt og gæstehus. Så tager jeg så en lang tid at køre fra Lolland til København. Så skal man så bare køre 2 timer hver vej hver dag. Eller man kan købe sig en etværelses lejlighed i København til 1,5 millioner. Køb en lille god lejlighed på Østerbro til 2 millioner. Så en herregård for resten af 8. Det er lidt dumt, jeg kører lige over nu, der kommer en bil. Jeg får ikke meget hus for deres penge her. Det er det sted, der er allerdyrest. Det er det her sted i Danmark, man får mindst bolig for sine penge. Den ligger jo 10 km fra Øresund og sådan noget. Men kommer man derudaf jo mod Øresund, så koster huset så nærmest måske 10-15 millioner. Og 20 millioner, hvis det er Strandvejen, ja. Tænk hvor meget man kunne købe, hvis man købte i Bulgarien. Man købte sådan et kæmpe landbrug. Jeg tror man kunne få flere kvadratkilometer land. Man kunne få kæmpe landområder for 10 millioner i Polen eller sådan noget. Eller i Bulgarien. Kæmpe skov og sø og flod og alt muligt. Nej, jeg vil altid være fattig i Danmark med en førtidspension. Yes, mit kamera driller lidt. Nej, der kom en kvinde med sin datter. Jeg prøvede at dreje kameraet. Det er ikke altid, det lykkes. Yes, men lad os hoppe på cyklen. Jeg får ikke meget motion ud af det her. Yes. Men det er fredag og weekend. Og vejr er flot. Der er andre mig, der har fået en idé at gå en tur. Ved du hvad, jeg tror lige, jeg vil lave en engelsk video.